Sam. Y te lo he dicho. Espero que me ataquen. Yeah. Habéis que spin the gun game. No, no puedo. Han vinna hele tiden. Ja, det for god. Ja, så han kommer... Malte, han kommer altid til at vinde. Altid anden plads. Eller? Selvfølgelig. De andre er bots. Gun game. Og vi har gjort det lidt svært. Og jeg er den øverste! Ja, så... Og vi har gjort det lidt svært, hvis vi har... Seriously? Ja. Og vi kan ikke bare til... kill. Reaper dead. Vi kommer nok ikke til at tage det med særlig meget med den her. Threat neutralized. But, yeah. Neutralized. Mechanical destroyed. Mechanical destroyed. Speaks for itself. Du var bare uheldig lige der. Jeg tror, der var lidt for mange for dig. Men så det var sjovere. Nå. Vi kan se et... En lille der. Ja, vi skal tage lidt højere. Altså, meget højere. Hvis vi kommer til at råbe, så... Stå det i kommentarerne. Og skriv, hvad vi skal gøre i næste video, hvis der er noget, I gerne vil prøve af. Jeg tror faktisk, jeg vil lave en guide om, at man bare skal have DLC-våben med dig, men ikke behøver DLC-våben. Det tror jeg, vil lave. Og hvis... Og jeg kommer nok til at være med i de næste par videoer. Ja, fordi han er på besøg herude. Men han er her kun i en uge, tror jeg nok. Ja, og så, men... Eller 4 dage. Det kan jeg ikke huske det. Der er alle map, som du sagde. Jeg vælger. Vi tager bare Redwood. Den har vi ikke taget nu. Den kender jeg heller ikke. Jeg er rigtig dårlig til det. Som i andre ved... i andre videoer har jeg spillet på den, og det er ikke fordi, jeg kommer på 4. plads med sådan... Eller 2. plads med virkelig mange kills. Det er slet ikke derfor. Ellers har jeg ikke engang en video med det. Nå, det er lige meget. Lukas! Og ja, jeg er ham der. Jeg er den nederste, hvis I skulle være i tvivl. Der har vi allerede sagt. Har vi? Kan du huske det? Starten. Au. Men altså, det var hvor zombie... zombierne kom. Så jeg lå meget færdigt. Fuck dig, Sikke. Jeg kommer kun ind, mens vi filmer. Skal du med op? Så kan vi snakke til dig. Så kan vi også spørge dig, hvis vi skal spørge dig, om vi lukker din fidget spinner. Er dit bagben okay der, hvor jeg tager min fidget spinner, og når din hud fra dag? Det er okay. Jeg går amok med min fidget spinner. Wasser! Neutralized.
min udfordring. Hvorfor er jeg tilbage? Jeg startede med min første våben nu. Nå, det er fordi, du kan spørge min udfordring. IKIA. Bliver du slået, eller hvad? Kælder, så dør jeg lige med sådan. I know. Hold nu kæft, mand! Jeg skulle ikke engang få et kill. Han sagde ikke, hold nu kæft, så ja. Han er bare sur, meget sur. Reaper destroyed. Kælder, så får man bare til at komme. Seraph, KIA. Killed. Yeah, the first place. You're coming, kill. Do app. Wasted. Killed. Der er noget chokolade blandet i. Tjekke. Jeg elsker dig. Det elsker du også mig. Kigger du bare på mig som om. Fuck dig, røvhul. Lukas elsker at tale med din hund. Ja, jeg har altså et problem med det. Han har mange følelser for den. Det er ligesom min kæreste for mig. Tjekke, bliv for små. Bliv, han er små. Hun kysser mig nogle gange, men ikke på munden. Det er alt for klart. Han har prøvet at kysse en bund. Der har jeg sgu da ikke, dit røvhul. Løgner, mand. Jeg har det set dig før. Malte, det har jeg ikke. Virkelig? Ja. Skal jeg så vinde igen? Ja. Sikker, du bliver her og ligger lige der. Vi efterlader dig. Du kan få en kat at snakke med. Hun stiller bare på dig. Sikke, hopper du ned, så plukker jeg den næste gang, jeg ser dig. Sikke, stopper og vrikker med nogle steder.
Good. Just not was there. Det skal borne over skidt. Men jeg tror, det er det for videoen. Så ja.
Ich will ihn. So, nein. So, unlike mich nicht geklieden. Ich spiele vor. It like på din her, så bliver jeg 5 glad. Vi bliver rigtig glade, hvis I skriver, hvorfor I disliker. Ja. Yeah. Og hvorfor I liker. Og hvorfor... Og hvis ikke I subscriber allerede, så skal I gøre det. Og hvis I... Tryk på den røde knap. Ja, den er lige ved siden af den der klokkeværk. Ja. Klokkeværk. Du ved, der hvor du ringer på den. Hvis du ved, ja. Tryk på klokken til... Så får I en besked for hver video. Men ja, det var det for videoen. Håber I kunne lide.